Her har vi en af de super fine Bosch opvaskemaskiner. Den har et energiniveau, der hedder A+, og den har et lydniveau på 48 dB. Hvis vi prøver at kigge ind i maskinen, hvis det kun til lærten herovre, hvis det kun kan faktisk køre frem og tilbage, som vist her, og du har også mulighed for at dele det op egentlig, hvis det ikke er. Det er faktisk sådan, at du kan dele det op så meget, at du kan sætte dem enkeltvis, så det bliver vasket meget bedre egentlig. Overkursmæssigt, der, der har du det, der sidder heroppe. Det kaldes en doseringsassistent. Der kan du lægge din opvasketab, så en sæben bliver bedre fordelt, fordi at spulearmen herindunder kører rundt, og så bliver det rørt der, og får sæben delt fordelagtigt. Betjeningspanelet herover, der kan vi se, at man har jo meget simpelt en drejeknap herover, en startknap, og selvfølgelig også displayet og tilvalgene her. Hvis vi prøver det første program, 70 grader, det er til ekstra beskidt service, så skyder den vand ud, der er 70 grader varmt, og derfor kan fjerne de ekstra beskidte ting. Kører over på ekoen, jamen så er det et lidt længere program, men det er egentlig også bare til at spare rigtig mange penge og rigtig meget strøm. Strøm og vand tager du rigtig meget af her. Det korte program er de ting, der ikke er særlig beskidt, for eksempel isagetter eller tallerkener, man har meget lidt skidt på. Så det er altså et hurtigt program, hvor den giver en kortere tørring. Ellers almindelig skyld derovre. Herpå i display kan vi se tiderne for det. Hvis for eksempel du gerne vil bruge ekoprogrammet for at spare penge og spare vand, så kan du køre på den igen, og så kan du egentlig spare tid ved at bruge det, der hedder Vario Speed, hvor den lige på kortere tiden gevaldigt. Så det er en kæmpe fordel, du har ved det. En anden ting, det er det med, hvis du nu gerne vil vaske op, for eksempel om natten, eller efter på arbejde, så kan du bruge det, der hedder tidsforskydning. Trykker man herpå, og så kan man simpelthen sørge for, at den starter senere. I det tilfælde som nu her, vil den først starte om 3 timer. Så det er perfekt til, at man er væk, eller gerne vil have den køre, mens der man egentlig ikke er i nærheden af den. Så en perfekt maskine til dem, der ikke har så meget plads i køkkenet, eller mindre familie. Og derfor så har maskinen også kun 45 i bredden. Så har du nogle spørgsmål til os, eller et tvivl om noget, så er du meget velkommen til at ringe til os.